Når vi dykker ned i historien bag de møbler, vi har på auktion her hos Bruun Rasmussen, så vil det ofte være designeren eller arkitekten, som ligesom er fokus for vores interesse. Og man kunne sige, at det var helt naturligt her, hvor vi har at gøre med et unikt arbejde, et meget tidligt arbejde af ligesom dansk møbelkunst fader, Kaare Klint. Men faktisk er det personen, som har bestilt og haft det her møbel, som fortæller en helt uventet og rigtig sjov historie. Valborg Eleonora Sofie Andersen bestilte den her skænk i 1913. Valborg blev født i 1868 af en brolæggerfamilie og startede med at gerne ville være bogholder. Så prøvede hun at blive sygeplejerske, men hun endte altså med at blive sangerinde på Det Kongelige Teater i 1893. Valborg hun gør det rigtig godt på Det Kongelige Teater og har stor succes. Og derudover så bliver hun så forlovet med en læge, Axel Thomsen, og bliver gravid. Hun rejser til USA som den første danske operasangerinde. Og mens hun er afsted, så sker der det uheldige, at Axel Thomsen altså desværre dør. Hun kommer tilbage. Hun føder sin første datter, Marietta, i 1896. Og fortsætter altså med at synge på Det Kongelige Teater som enlig mor. Lidt derefter begynder hun at have et forhold til den kendte journalist og redaktør af Politiken, Henrik Kavling. Han er godt nok gift, men det forhindrer man altså ikke i at se hinanden. Og det går så vidt, så hun faktisk også bliver gravid med en dreng, der kommer til at hedde Ole Kavling, som er altså Henrik Kavlings søn. Ikke at det betyder, at de bliver gift. De fortsætter med at se hinanden, men ægteskab bliver det ikke til. Henrik Kavling han får dog ligesom sporet Valborg ind på det her med at skrive og journalistvirksomheden. Og hun dropper altså sin karriere på Det Kongelige Teater og begynder at skrive artikler. Hun kommer i 1901 til Dansk Kvindesamfunds blad, der hedder Kvinden og Samfundet, og arbejder som redaktionssekretær der i en kort periode. Derefter bliver hun i 1902 hentet over til et blad, der hedder Damernes Blad. I 1904 skifter bladet navn til det, som bliver kendt som Ugebladet Hjemmet, som altså stadigvæk eksisterer den dag i dag. Og en periode fra 1902 til 1927, hvor hun går af som redaktør for Ugebladet Hjemmet, der lykkes de hende at udvide oplaget fra ca. 1400 til da hun går på pension og har et oplag på 500.000 læsere i Danmark, Norge og Sverige. Men mens Valborg er redaktør, så har hun altså også tid til at i øvrigt være medstifter af det første kvindehjem i Danmark, kvindehjemmet i Læsøgade. Og så hedder det sig i øvrigt, at hun helt af egen lomme forsørger mellem 35 og 40 unge kvinder, som er kommet i problemer, enten på grund af arbejdsløshed, bolignød eller fordi de må være ene forsørgere. Men ud over alt det her, så er Valborg altså også den første person faktisk, som ser den her unge arkitekt Kaare Klint, som altså bliver dansk møbelkunst fader, og allerede i 1913 bestiller hun et helt møblement til sit hjem, hvor i blandt andet den her skænk indgår. Valborg er på alle måder en fri og alternativ tænkende person, så hun søger også nogle lidt andre svar på tilværelsens åndelige sider. Hun melder sig i 1902 ind i det, der hedder teosofisk samfund, og det er altså en retning, der søger sandheden på en spirituel måde. Det har også betydning for den rent faktiske udformning af de her møbler, som vi kigger på. For det, der nok er mest karakteristisk, når vi ser på skænken her, det er det her indlagte heksagram, som vi finder på den midterste låge på skænken, og som altså består af to trekanter lagt ind i hinanden, en lys og en sort. Og det er et symbol, som går igen fra teosofisk samfunds symboler, symboliserende henholdsvis det jordlige og det åndelige side af tilværelsen. Og tilsammen skaber de altså den her stjerneform. Når vi så klapper klappen ned her, så finder vi et andet symbol, som i den her kontekst, teosofisk samfund, symboliserer den evige skabelsesproces, men som selvfølgelig for vores øjne kan være svært at forstå. Og der er det altså vigtigt at huske på, at vi har at gøre med et møbel fra 1913, som har tilhørt en person, hvis liv dybest set er et langt vidnesbyrd om tolerance og frihed, og hvor symbolerne i den her kontekst symboliserer en søgen efter sandhed. Så med det her møbel, der får man altså ikke alene et unikt stykke designhistorie, man får faktisk også en rigtig, rigtig sjov historie, man kan fortælle om, hvem den har tilhørt igennem tiden.